Vi vil gerne bevise a i en eksponentiel udvikling, og det gør vi, fordi vi ved, at vi har 2 punkter på en graf, som hedder henholdsvis x1, y1, og det andet punkt hedder så x2, y2. Det her er så det samme, som man siger, at man har 2 ligninger, og man ved, at ligningen for en eksponentiel udvikling er y lig b gange a opløftet i x. Hvis man så bruger den her ligning til at sætte vores punkter ind i, så hedder de 2 punkter y1 er lig b gange a x i første, og y2 er lig b gange a opløftet i x, eller 2x. Herefter så dividerer vi vores 2 ligninger med hinanden, så y2 divideret med y1, det er jo så det samme som b gange a opløftet i 2x divideret med b gange a opløftet i 1x, eller x1. Herefter så kan vi se, at der er en b her og en b her, som så går ud med hinanden. Det vil sige, at vi tilbage har y2 divideret med y1 er lig a opløftet i 2, eller x2 divideret med a opløftet i x1. Da de ikke deler samme eksponent, så bruger vi potensreglen, som siger, at når man som hedder a opløftet i m divideret med a opløftet i n er det samme som a opløftet i m minus n. Det bruger vi så på vores ligning heroppe, fordi at de ikke har den samme eksponent. Og det vil så sige, at den kommer til at hedde y2 divideret med y1 er det samme som a opløftet i x2 minus x1. Herefter så tager vi roden til a's eksponent, altså x2 minus x1. Det vil sige, at vi sætter dem udenfor her, så x2 minus x1. Og herinde i har vi stadig de y2 divideret med y1, som er lig. Vi vil nu bevise b, og vi ved stadig, at forskriften for en eksponentiel funktion hedder y er lig med b gange a opløftet i x. Og for at isolere b, så tager vi a om på den anden side, og det gør vi ved at dividere med a. Så den kommer til at hedde y divideret med a opløftet i x er lig med b. Og så har vi en potensregel, der hedder 1 divideret med x opløftet i n er lig med x opløftet i minus n. Og det vil så sige, at det er denne her over, der kommer til at blive lavet om til det her. Så det kommer til at hedde b er lig med y, som vi beholder heroppe fra, gange a opløftet i minus x, fordi vi bruger den her regel. Og så har vi så bevist b.